Velkommen til en lille film om svigt. Mit navn er Gitte Elisabeth Hansen, og jeg er til daglig sognepræst i Ulfborg Sogn. Og jeg har i forbindelse med påskens fortællinger inviteret 3 unge mennesker hjem for at tale om skærtorsdag og om det, at vi svigter som mennesker. Vi skal spise aftensmad sammen, og vi skal tale om, hvordan man lever med sin svigt, og hvordan man måske kan tilgive. Og så skal der vaskes nogle fødder. Hej, jeg hedder Jasmin, og jeg synger til daglig og arbejder i en børnehave. Jeg hedder Ketil, og jeg spiller trommer på MGK. Ja. Jeg hedder Lukas, og jeg går i gymnasiet, og i min fritid, der spiller jeg meget musik. Jeg hedder Mads, gammel konfirmand og efterskolelærer. Og mens de holdt måltid, djævlen havde allerede sat sig for, at Judas, Simon Iskariots søn, skulle forråde ham. Og Jesus vidste, at faderen havde lagt alt i hans hænder, og at han var udgået fra Gud, og nu gik tilbage til Gud. Nej, tak. Jeg kunne godt have givet Så rejser Jesus sig fra bordet og lægger sin kjortel, tager et klæde og binder det om sig. Derefter hælder han vand op i et fad og giver sig til at vaske disciplenes fødder og tørre dem med klædet, som han havde bundet om sig. Han kom så til Simon Peter, og Peter sagde til ham: Herre, vasker du mine fødder? Jesus svarede ham: Hvad jeg gør, fatter du ikke nu, men senere skal du forstå det. Hvad er sådan en svigt for dig? Jeg tror, det er en eller anden form for tillidsbrud. At man har en tillid til, at der er noget, der skal være sådan her, eller fungerer sådan her. Det er ligesom en uskreven ting. Men når det så bliver brudt, så tror jeg, det er svigt. Og når man så kommer hjem for sig selv i sine egne tanker, så synes jeg tit, jeg kan opleve sådan en modløshed, fordi man svigter lidt sig selv. Hvem eller hvad giver dig mod tilbage, når du har det sådan? Jeg synes, det er nok især det, at sådan få snakket med andre egentlig, og få altså sådan, få de her bekymringer ud. Bare det at sige dem og høre, at andre også kan følge ens tanker, hjælper især, synes jeg. Også bare det vi laver noget sammen nogle gange, det synes jeg egentlig også, der er nok. Ja. At man viser en interesse over for hinanden, at du er egentlig meget, meget fed at hænge ud sammen med. Jamen man viser en interesse, om man laver et eller andet sammen. Det synes jeg, der kan være nok nogle gange. Ja. Du behøver ikke sige så meget. Nu har vi hørt tit noget musik sammen. Ja. Ja, også det der med, altså, at hvis man fuldstændig mister håbet og håbet om sig selv, og bare synes, man er slet ikke noget værd, så det der med at have noget nærvær med andre, bare i en eller anden lille ting, man laver sammen. Ja. Hvis man har det sådan, at man føler sig helt nede i kuldekælderen og fuldstændig modløs, så kan det også nogle gange hjælpe bare at nærmest tvinge sig selv til at sige, at man har gjort det godt nok. Ja. Men det er svært. Det er rigtig svært, ja. Jeg kan ikke se det meget i de elever, jeg har. Dem, der har det allersværest,
det er jo med sig selv, de har det svært, og at det lyder så banalt, men som vi plejer at sige, hun skal jo lære at elske sig selv. Hvordan gør man det? Tænker jeg bare ret tit. Hvad skal man lige trykke på knapper? Er der en eller anden bog, man kan læse til det her? Men det er der bare ikke. Jeg har engang oplevet, at mine forældre blev skilt, og jeg tror, at som barn er det nok det største svigt. Så også, jeg tror mange gange, at man sætter sig i forældrenes sko og tænker, ej, det må også have været forfærdeligt for dem. Og måske glemmer lidt, at der mange gange står børn ved siden af og føler sig rigtig svigtet. Måske ikke over, at ens forældre ikke er sammen længere, men måske svigtet over den nye hverdag. Jeg følte for eksempel rigtig meget, at mine forældre var meget selviske i starten, og havde meget, meget svært ved at acceptere, at jeg ikke var prioritet på samme måde, dengang at prioriteten var nu ikke at se hinanden. Som kan være rigtig svært. Men selvfølgelig, når ældre man bliver, forstår man jo også mere, men som 14-årig er det måske sådan meget mig. Jeg tror bare, at generelt, hvis man har svigtet eller er blevet svigtet, kan det være rigtig svært at åbne op omkring det og acceptere, at det er sket. Især hvis man så måske selv har svigtet, ikke også? At acceptere, at man har svigtet, kan også være rigtig svært. Måske nogle gange sværere end at blive tilgivet. At tilgive sig selv over at have svigtet. Hvad er det for nogle følelser, det kalder frem? Jamen altså frustration og trist, synes jeg tit. Hvis jeg har følt, at jeg har svigtet. Hvad er godhed, og kan det blive for meget for en? Det kan jeg godt blive for meget. Det har jeg prøvet, sådan, hvor man virkelig har jogget i spinaten, og det eneste, man virkelig faktisk har brug for, det er, der er en, der kommer og siger, ja, det var så skidt det der, det skulle du ikke gøre. Jeg tror, at det er sådan lidt, selvfølgelig skal man jo tilgive sig selv og sådan noget, men man skal jo også bearbejde, og man skal lære, og man kan ikke lære, hvis du ikke har anerkendt, at du har gjort noget dumt, eller gjort noget, du ikke skulle have gjort. Ja, sådan en eller anden regel om, som kommer fra, ved jeg ikke, men vi mødes jo en gang imellem, og så skal man bare få det til at fungere. Det går egentlig fint. Ja. Jeg føler også tit, det har været sådan en på gymnasiet i gymnasieklassen, at vi havde for eksempel et scenarie, hvor der var en af drengene, der havde sagt noget rigtig, rigtig grimt til en af pigerne, og på den måde sådan svigtede os alle sammen. Vi var mange piger og 3 drenge i en klasse, så det var ikke det var et sjovt hold generelt. Og tilliden til, at man har 3 drenge i så stor en tøseflok, er jo også noget helt andet. Og han havde bare virkelig været grim over for hende. Og han skulle jo stadigvæk sidde i klassen. Og han skulle stadigvæk til dansk, ligesom alle os andre. Og han skulle stadigvæk fordeles ud i grupper. Og der lærer man virkelig også den der, okay, vi er nødt til at lægge det her bag os. Fordi der er noget andet, der er vigtigere. Ja, præcis. Værsgo. Tak. Jeg stemmer for Lullaby Birdland. Ja, Hvis I spiller den, ikke? Det er da godt være med til at spille sammen. Så synger jeg. Ej, tak. det skal vi da gøre. Jeg skal have sådan en der. Vi tager da bare en realbook, Ja, så kører vi. så lægger jeg den mobil væk der. Så. Jeg skal ned og spille med Everybody wanna steal my girl. Everybody wanna take her far away. Vi ses, ja. Kan I have det godt? Det var en lille film om svigt og skærtorsdag. I morgen, langfredag, kommer der en ny film ved min kollega Ole Witte Madsen. Det er om langfredag og svigt. God påske.